Projekt Einstein, det startede jo med, at vi søgte sådan noget, vi næsten ikke vidste, hvad det var, altså som virksomhed. Vi havde prøvet alle mulige traditionelle metodikker til at finde svar. Altså i produktudviklingsmæssighed, der vidste vi, at vi var nødt til at finde noget andet. Vi kunne bare ikke definere, hvad det var. Og vi har også erkendt, at de sædvanlige processer, metoder og ingeniørværktøjer, som man ellers bruger, ikke? Altså de var ikke gode nok. Så Projekt Einstein, det var både et forsøg på at få skabt en ny produktportfølje. Det var også et forsøg på at prøve at lave en proces, som kunne lave sådan en kollektiv kreativitet i virksomheden. Altså løfte vores kollektive kreativitet. Og så var det at give de mennesker, som var dybest involveret, en kanonoplevelse. Altså hive dem ud af deres hverdag og få dem til at gøre noget helt andet end de plejede. Så det synes jeg, det var de 3 elementer, som egentlig drev projektet. Jeg vil beskrive det som, at der kom noget kaos ind i hverdagen og kreativitet. Ja. Det var noget helt andet. Altså, da de malerier kom op på væggen, det var bare ligesom, så skete der noget helt andet i huset. Så det var jo kulturændrende kreativitet i huset. Ja, det jeg egentlig satte mest pris på, det var at gå og observere de folk, som var med i projektet, og se, hvordan de til at starte med var meget skeptiske i virkeligheden, ikke? Og så efterhånden, som de udviklede sig, den der commitment, der var i projektet til at nå frem til et resultat. Og jeg ved, at nogle af dem, som deltog, de kom ud i nogle hjørner af sig selv, de ikke havde været før. Så at se projektet sejre, vil jeg sige, det synes jeg, det var sgu en stor ting. Ikke? Jeg synes, det er interessant at se de teknikker, du kan, som jo, man tænker, hvad skal det her føre til? Helt specielle teknikker, som er helt anderledes, som jeg har set før, og hvad huset har mødt før. Og egentlig meget har rod i kaospiloterne og kunstens verden. Det er faktisk skabt nogle gode resultater, og noget helt andet i sin organisation, en elektronik-teknik IT-virksomhed i Jylland. På et tidspunkt, der sad faktisk hele huset og mediterede, uden de egentlig tænkte over, at det gjorde det. Men den ro, der gjorde, hvad det egentlig gjorde ved folk, det var interessant. Det vigtigste for os, det var, at vi havde egentlig i chefgruppen fuldstændig for at bruge, vi har amerikansk eget, bare inde på projektet. Og jeg tror, det vigtigste for os, det var, at vi havde den der erkendelse af, at det innovative rum, det var nødt til at skabe på en anden måde. Jeg husker, vi brugte det der ord med, at vi også kaldte projektet, det er forstyrrende element. Og det er sådan en frase, den hænger stadigvæk i korridorerne og i huset. Ikke? Så selvom vi kan sige, at vi er jo en virksomhed, ikke? Og det er i drift, og vi skal tjene penge og alt muligt mærkeligt, så er det en erkendelse af, at vi er nødt til at kunne begge ting. Så i dag, der er det sådan nærmest blevet en del af vores arbejdsmetodik, ikke? At vi går ind i Einstein-rummet, for at sige. Men jeg tror, at man skal være bevidst om, at det, som vi gjorde rigtigt i projektet, det var, at vi gjorde rigtig meget ud af at involvere hele huset, så det ikke blev en lukket fest. Ja. Det tror jeg, det var fuldstændig afgørende. Så de seancer, vi havde, hvor hele huset var inviteret med ind, og hvor projektgruppen faktisk stod for arrangementet sammen med dig, ikke? Det gjorde, at vi fik bare inden for hele huset, men det gjorde også, at projektgruppen skulle præstere over for huset. Ikke? Så den der kombination, det tror jeg, der er vigtigt. Jeg tror, hvis vi ikke havde gjort det, så kunne det nemt blive sådan et kreativt chefsprojekt. Det er meget hyggeligt, hvad de går og laver derovre i hjørnet, men det har i hvert fald ikke noget med mig at gøre. Så er projektgruppen også sat sammen, således at næsten hele huset er repræsenteret. Så det vil sige, at der var ambassadører rundt i alle afdelinger i gruppen. Men det er resultat, at de går tilbage og egentlig får entusiasmen rundt i organisationen. Og det var også med til, at resultatet, udover hvad der blev præsenteret på afslutningsdagen, at der kom mere med. Altså der hele huset er på en eller anden måde præget af det på den positive måde, med kreativitet og holdningsændringer. Før Projekt Einstein, der var det altid sådan noget med, når man skulle lave sådan noget her, så blev det, hvad er budgettet? Hvor mange timer har vi til det? Og det skal selvfølgelig være i arbejdstiden og bla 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 bla. Ikke? Og det er jo fair nok, ikke? Det som de lærte, og vi lærte i Projekt Einstein, og det er jo så for at citere dig korrekt, Christian, ikke? Altså det er, at vi har, hvad vi har brug for. Ikke? Og så har det også påvirket meget, altså med det forstyrrende element, at de metodikker, som blev brugt i Einstein, de lever videre i forhold til, når projekterne skal arbejde. Så det er jo, jeg synes, det er interessant at se, at et 3-måneders projekt med, hvad var det, 10 gange eller sådan noget, vi var sammen, ikke? At det faktisk kan have så stor indflydelse på en virksomhedskultur.